Velkommen ind for her i Unibet Expert TV-studiet. Vi skal en tur til Serie A, en rigtig stor kamp, sådan en klassiker mellem AC Milan og Juventus. Der er lidt styrkeforhold eller forskel på de to klubber i øjeblikket. Det er nummer 6 Milan mod nummer 1 Juventus, der mødes. Og hvis man sådan lige kigger på Milan, de kan vel dog tåle at sætte point til i forhold til Inter, hvis de er med på den europæiske vogn næste år, omvendt Juventus buldret ud af mod mesterskabet. Ja, det gør de, og de vandt faktisk mesterskabet sidste weekend, da Napoli tabte, og Napoli fik Higuain i karantæne i 4 kampe. Så den vinder Juventus. De vinder også alle deres kampe normalt i ligaen. Det har de i hvert fald gjort 20 af de sidste 21 gange. Jeg har en lille fidus. Juventus har vundet 6 gange i træk over Milan. Og i 4 ud af de 6 kampe, de har spillet, har der været kryds ved pausen, og så sejr i anden halvleg. Så min halvleg fuldtidsspil i dag bliver kryds 2. Kryds 2. Jamen, jeg har også kigget på totalet, altså Juventus. Sejren, det er, som du siger, 20 ud af 21 kampe er vundet i træk. Den sidste blev uafgjort, men det er smalle sejre her på det seneste. Så jeg tror, jeg går efter totalet, så gemmer jeg lige 10 kroner, så spiller på ciffertippet 1-0 til Juventus. Meget, meget plausibel statistikken, den siger de sidste 10 kampe. 2 Milan, så en uafgjort og 7 nederlag, og de 2 seneste nederlag på hjemmebane 0-2 og 0-1. Det smager rigtig meget af det, I to har stået og sagt. Jeg tager det halve af Mikkels. Jeg skal bare bruge Juventus til at vinde en enkelt halvleg. Ja, sådan. Altså, vi forventer, at topholdet i Serie A, Juventus, også får det hele med hjem fra Giuseppe Meazza, når de skal en tur til AC Milan.